Hej, velkommen. Så er du taget snus. Det er en Minecraft-video. I dag Nå, der er jeg i gang okay. med at bygge et hus, eller ikke et hus, et supermarked. Herover til mit hus, som vi har til nok til havsøen. Ja, min havsøer. Jeg har også bygget lidt bygninger der. Jeg skal også bygge nogle flere, der tog mig. Det var lidt kedeligt. Fordi man kan bruge den der, man kan bare kopiere den. Det må tælle. Man kan bare bruge den der fill command, men det kunne jeg bare ikke finde ud af at bruge. Så Så ses vi med i næste video. Ja, så med i næste video. Det var alt for i dag. Jeg ved godt, den var lidt kort, men jeg har haft rigtig meget tid til at planlægge en merch, og jeg er også meget travlt jo. Jeg skal jo ja. Alt muligt. Jeg kommer bare til at tjene fucking mange penge i den der måned. Jeg kommer bare arbejde bare fucking meget. Det bliver fucking lækker, for jeg også arbejder på hotellet. Jeg har også tænkt mig at sige, at jeg arbejder på hotellet inden sommerferien. Og jeg har ikke skrevet kontrakt endnu, fordi de finder sig fucking meget i den her kontrakt, men jeg finder sig bare tilbage. Hvad betyder det, du sagde? Ligesom sådan der, hvad hedder det? Jeg tror ikke noget. Fuck, jeg tror ikke noget, jeg siger. Sådan med kontrakten, så for eksempel står der i kontrakten, at man har en 2 ugers opsigelsesret. Og det er fint nok, det er, altså, det er der ikke noget galt i. Men jeg har ikke læst den her kontrakt, for jeg har ikke fået kontrakten endnu. Men altså, jeg bare op før jeg får kontrakten, så behøver jeg ikke arbejde 2 uger. Fordi så har jeg ikke, så er der ligesom ikke nogen regelagtigt. Fordi jeg har ikke skrevet nogen kontrakt, så jeg er ikke gået med til noget endnu. Så gør jeg bare, så jeg arbejder ikke du ikke der eller hvad? Hva? Jeg arbejder du så, jeg sådan der. Ikke noget. Nej, jeg forstår ikke, hvad du mener. I suck, what the fuck. Why do I suck? I have 14 kills, you have 2. You not suck, you not suck. Jeg har 14 kills, han har 2, så taber jeg en enkelt runde, hvor han ikke har fået noget, hvor han døde med det samme, og så siger han, wow, you suck. you're really bad at this game. Hvad? Nej, nice til igen, nu døde han med det samme. Ej, hvor sjovt. Hvordan skete det? You suck. Yeah, you fucking suck. Fuck you. Fuck. Yeah, I suck at my Minecraft. Do you want this? I saw a Minecraft. Do you want this? Do you want this? SG. Today we are going to do the pause challenge. Jeg spurgte om han ville lære SG, og så sagde jeg, så kastede den over kanten. Kan lære det. Så kan kraften lære det, mand. He suck. Så fik man ham lige. You suck. Yeah. No, you suck. Yeah, no, you. No, fuck your mom, you're stuck. I have 16 kills, you have 3. You suck. Nå, vi venter, altså. Det er godt. Vil du være med, siger? Ja. Det er mig. Jeg satte en cola i min seng, fordi jeg tænkte sådan, ej, jeg kan godt lige hurtigt se den her episode, Friends. Og så går over og spille bagefter. Og så rejser jeg mig fra min seng, og så wikler den sådan i en dyne, og så vælter den der cola bare, og så er bare cola i seng. Det lykkes sådan. Ja, der løb jo også mega meget skrald på mit gulv i morges jo, når jeg ikke kunne rydde op efter jer selv. Jeg spiste en slikkepind. Jamen, så var det de andre, som ikke kunne finde rydde op efter jer selv. Jeg spiste en slikkepind, og det var det eneste, jeg spiste. Du havde også bare spildt tomat på gulvet, og så er de bare ikke engang ryddet op. Ej, det er også fucking lykkeligt. Jeg spiste ikke tomat. Jeg er heller ikke sur. Jeg kommer bare til Marstall og ser på Snapchat, at de er fucking klar til feste og sådan noget. Når jeg kommer, så sidder der 4 gutter stille og roligt, og Mikkel han er faldet i søvn, og der er ikke nogen, der gider med i byen og sådan noget. Så det var skide sjovt.
det er fair nok. Det var kun fordi jeg ikke kunne holde dem i ørerne, fordi jeg selv skulle skade. Ja. Yeah. Jeg har ryddet op i mors og støvsuget. Hvad er det muligt? Nå, nå. Ja. Eller efter arbejde, jeg bare på arbejde. Var det kom? Var der wingman? Vi kan også spille kom. Vil du gerne spille kom? Lad os lige varme op, for jeg sætter mig nu. Jeg håber, vi kommer til at spille mod ham der. For han var fuck. Er du kun guld, når vi to? Ja. Du er selv mig to. You suck. Okay, you suck. You're really bad. Han døde sådan i starten af hver runde, og så dræbte de dem begge to, og så sagde han, wow, wow, nice player. Så den første runde fuck up. You suck, man. You're not good at this game. Hvor jeg var 10 år gammel. Hvor jeg var 15 år. En af bryser igen, en af veninde som jeg frygter, jeg skal have internet derinde, ikke så? Klokken 2. Hvor jeg klarer en arm og 7. Hvorfor har jeg ikke internet derhjemme nu? Det var pisse dårligt. Når jeg skal spille. Ellers er det jo galt til alt andet. Klokken 2. Klokken 7. 5 cykler hjem. Var det short til confirmation? Jeg skal lange af. Hvor var det henne? Hvad var det? Vi er i der kørestols lille søster. Åh, ja. Hvad så? Benjamin og Emil og Mikkel Larsen, og nogen var der så. Det er ikke, du skulle drikke pis meget. Det gør vi. Jeg var rimelig fuld, da jeg kom ud til Amax. Nå, det kunne jeg gøre lidt mere. Jeg skal hjem sådan en dag nu. Ligesom jeg frygtede. Det bliver 40 eller cirka der omkring. Fuck, jeg lægger hele sådan lige. Hvad laver du? Det lagger jeg helvedes til. You suck. Ja, nu virker den. Ja, jeg sutter. Er du allerede inde igen? Ja. Hvordan er du allerede inde igen? Jeg har lige gerne fortælle, at der bruger jeg polished diorite. What? Fordi at jeg synes, det minder lidt om, det der minder mest om supermarkedgulv. I hvert fald når man tænker på for eksempel inde i brusen. Og i Netto også. Nej, det er klam. Fuck så synes jeg, det er det, der minder mest om. I forhold til normalt D-Ride. Okay. Det var lige der, at jeg optager jer. Optager lige lige på det. Nice, sure. Ja, så forklarer jeg bare lige, hvad jeg laver lidt. Men det kommer til at tage tid, så den er nok ikke så spændende, den her. Jeg har brugt mursten til at bygge op her. Men jeg har tænkt mig at lave væggen ud af noget andet. Det var bare lige for at bygge ekstilaset, jeg kan ikke sådan der udformning af. Det er hjemme. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Jeg synes ham, den ene var ret flot, så kan det være, at jeg kan kysse ham lidt. Okay, du skal skræmme den deroppe, okay? Lyd eller sådan noget. Se, så sker det der. Du er rundt ikke. Nice, man. Blandt. Der er til penge, så er der ingen meget. Det virkede så godt, jeg lige snart du begyndte at skyde, så vendte han sig lige en halv omgang og begyndte at løbe over mod dig. Og så kunne jeg lige gå ud og skyde med hovedet. Så i de her to basser, det var one shot. Ja, hvis de ikke har hjelm, men jeg går ud fra, at nej, de har sgu ikke hjelm endnu, det tror jeg ikke. Det er ikke godt til, hvis de har været et godt våben. Det er et godt spørgsmål. Det var også men teknisk set er de. Jeg har også facecam på, men heller ikke så spændende at sidde og se på facecam, for jeg sidder bare... Action! Ej, han er fucking low, mand. Hvad? Han var overhovedet ikke low. Jeg troede, jeg ramte ham fucking meget, så jeg bare ramte ham med et skud. Så dør du for helvede. Ej, hvor er lort. Kom så, der er min fyr.
Jeg har en AK, dude. Hvad er min AK? Jeg har en AK! Du kan ikke plante der. Du skal der... Oh! Det skal du finde af. Fuck, det var nice, det der. Vil du have din AK? Nej, behold. Okay. Jeg har penge, dude. Oh, en modsætning til dig, din broke boy. Ja. Du har 3 kills, og jeg har 1. Du skal sige, you suck, hvis du dør. Ja. Ej, hvor er det fucking nederen, mand. Ej, hvad? Oh! Din lille... Hvad? Jeg vidste godt nok, jeg var der. Så de bliver alt for kedelige, så kan jeg lige... Vent et øjeblik. Se her, det skal... Yeah. Det der, something det doesn't seem quite right. Vi starter med at lægge døren der. Men jeg har lavet plukket det der games. Der er ikke rigtig noget indeni. Det er sådan her ude inde i alle huset. Se videoen, Maxime. Ja, bortset fra, en... bortset fra den her, ikke? Så ser det bare sådan her ude inde i alle husene. For jeg har ikke bygget noget indeni, fordi det er ikke det, der skal være spændende. Det var okay, sådan, fuck man, har de wallhack? For helvede, man, jeg har ramt ham. At her i mit hus. Han har halvhavet. Sidst. Hvad havde du af våben? Jeg havde en deagle, det er ikke bedre end hvor er den henne? Så lad os sige herude i rygerummet her. Løb igennem den. Jeg har bygget også lidt mere ud i rygerummet. Det havde jeg helt glemt. Det der er den knap. Men er det en video eller hvad du laver lige nu? For jeg bliver fandme forvirret. Ja, jeg snakker ikke til jer. Så har jeg lavet her. Der har jeg brugt... Den er herovre. Hvordan ser han gemmer sig? Jeg kan ikke, men jeg skal lige finde ud af hvad det hedder så. Jeg har brugt purpose stairs. Jeg ved ikke hvordan man siger det, men sådan. Og det her det skal forestille et askebær. Nej, hvor meget han har. Og det her det er bygget ud af murstenstrapper. Eller brick stairs. Jeg har set rygerummet, og så sagde jeg jo sidste gang, det var lidt kedeligt at kigge på, så jeg skulle bygge noget herude. Så jeg har bygget et hus her. Med forskellige huse. Det er stadig ikke færdigt, jeg skal bygge nogle flere huse, det er ikke helt færdigt med. Men det var bare lige progress og så videre. Wow! Og her det her bygget ud af emerald. Den er højt. Blocks. Jeg tror bare det hedder emerald. Fuck mig. Hvad? Block of emerald. Det fuck you, Tommy. What the fuck? Block of diamond. Åh, det var... Ja, det er kongehuset der. Du bliver ødelagt det andet. Oh. For helvede, Max. Den anden er også low shit, så bliver vi bare bullet, men fuck mig. Easy. Var han low, ham der? Ja! Hvor meget ramte du ham? Nej, jeg var i gang med at kaste noget. Jeg skadede ham for 70, det var derfor. Men jeg troede sgu da ikke, han ville peake så fucking hurtigt. Nice, dude. Okay, med dig lidt med. Jeg ved ikke, hvor den er. Er den deroppe? Den er Max. Den får ham, ja. Den der. Åh, han er low nu. Men jeg kan bare ikke åbne det der. Hvor han jo være. What the fuck, han er jeg tror, han kan se mig. Fuck, fuck, fuck! Jeg hedder ham 59. Okay, men man kan... Hvad havde du af våben? Ah! Jeg kan ikke man kan ikke åbne døren, men og herinde så er der bare også diamantgulv. Og så taget og lavet af emerald. Det er kongehuset. Ja, for fuck kan man ikke åbne døren? Det skulle lidt mærkeligt, nå. Er alle husene ens indeni? Det er farligt spil det her jo! Nej, jeg kan høre, når enten er det chiseled, eller er det poly... Nej, det er chiseled. Quartz block, Jeg tror, han saver. Det tror jeg også. Jeg ved ikke, om jeg dør, faktisk. Nej, det tror jeg ikke. Det gør den nok, ikke? Det er ikke. Ja, nu ved vi, at de har EVP. Er det gør noget klamt? Ja, det er skyldig. Eller bygger det ikke, men, videre til at bygge. Fuck you, dummy. Gør han det igen? Jeg synes bare, der kan handling. De troede bare, det var genialt, fordi de havde lavet det der boost. Men det er sådan ja, en, man tjekker. Der opdagede det. Det er sådan en, man tjekker hver gang. Fuck noget, man. Jeg er fucking bange for ham der. Kom nok bag dig. Er han så fucking...
holder sgu da bare pumpen, mand. Det har jeg ikke tænkt over altid nu. Der er også sådan der deroppe nu. Jeg bliver dødt, dude. Ulala. Ikke se mig, jeg gør det. Årh, tæt på, mand. Jeg troede, jeg kunne fucking snyde ham, mand. Jeg trænede, at man ville gå og holde den smuk der. Hvor meget liv tror du, han har? 2. Okay. Hvor meget havde han? Jeg skadede ham lige så meget, som du gjorde tidligere. Pis. Fuck, jeg troede, jeg kunne snide ham. Haha, nu blandt dig pumpen. Jeg tror også, du ville få ham til at starte nu. Jeg troede, jeg sgu da, jeg ville. Du bygger for hurtigt, jo. Så begynder han at fuck op. Der er en der, hvor han plejer at være. Om der jeg håber heller ikke, at den her video kommer til at lægge, men der er nogle af de andre videoer, jeg har gjort, der har set. Og det lægger ikke ind i min, eller nogle gange lægger det ind i min Minecraft, men ikke lige nu. Og så lægger det ikke. Fuck, svist, tak mig. Men der er en helt nede af bakken-agtig. Men nogle gange, når jeg tager videoer, så lægger det. Og det er lidt irriterende. Hvordan rammer han mig? Fuck, jeg var væk! What? Ja, det er fint, ikke? Fuck. Okay, jeg siger, nu skal du tænke på, vi får deres siden. Vi skal bare holde de der to døre. Vi skal bare spare op til autos. Og så være pisse på. Tommy, hvad er der med dem og mig? Hvad har jeg gjort? Kjeldsen, du har quiet, Tommy. What? Fuck. Jeg kan ikke lide dig. Skal vi prøve at rush dem? I don't say shit. Du har flere kills end mig. Jeg har ikke gjort noget som helst. Jeg har bare spillet. Er det fordi du er 6ix9ine eller de må så være 6ix9ine fans? Det var ikke, det så vi tager herovre. Nice, bump mig her igen. Ej for helvede. Er det rigtigt, han er løb? Den. Jeg hitter ham hos Tess. Sådan Tommy. Wallhack! Ja, Wallhack. Mine is dirty. Goodbye, Tommy. Fuck dig. Kom, se, vi vinder den her. Ja. Selvfølgelig, vi gør. Ja, de smider en smuk. La-di-da-di-da. Push it. Okay, fuck. Er du fucked up nu? Okay. Jeg vidste, de ville pushe igennem smoke, men jeg regnede ikke med, at de ville fucking flash den. Fuck. Ja, jeg vidste ikke, du svarer. Var det ikke også Mikkel? Ja, kør. Mikkel, der den her side er meget nemmere, fordi man skal bare holde øje med, at de ikke kommer hen. Man skal bare holde et hul, jo. Det var Mikkel, der også ville bade i dag. Det har han ikke skrevet noget om i hvert fald. Det skrev han alligevel. Eller han spurgte, om vi skulle bedre. Skider du på det? Jeg skal bare gemme nogle ting og håbe på, at jeg vil få. Den ene hernede, og den anden over i short. Det er det, hun laver. Ja, den ene er low. Ham til højre. Jeg lort! Okay. Jeg ramte ham ikke engang, jeg siger. Jeg er fucking... Jeg putte så meget flotte kilder. Det skal nok komme. I skriver han så. Du kan ikke skrive easy på det, jo! Oh. Det er irriterende at høre på. Ja, jeg har skåret den anden så. Det er ligesom de der to perker, hvad hedder de, Nora... Ja, der er hun Nora. Så står den ene bare og siger, ja. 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 Du er ret, mand. Ja. Se det her. Ja, det kommer han ikke. Nå, hurtigt. Lille idiot. Fuck, det var easy. Det var fucking easy. Jeg ved... Nej, de fucking... Man kan høre, når det, hvor det kommer fra, men... Nej, det er ikke så god. Hvad så fedt, hvis vi vandt den her. Så skal vi bare skrive cry. Ja. Cry, hvis der er cry. Dås, hvis du er den ting. Ja, her er der tænende. Så er jeg næsten færdig med gulvet. Fik du lige begge to? Nej. Sige bag dig. Det der, for jeg lavede den sygeste flash på, man kunne ikke se en skid. Han var så blandt bumpen, ligger hernede. Han er herovre. Det står bare sådan her.
Nu har du fået det, der har du haft. Altså lort. Jeg kan godt se på der 12. booster, der er bedst. Fand mig bare ham, der... Og det er den anden, der er mest flabet, der er ham, der skrider og skriver cry og sådan noget. Idiot. Nice. Hvorfor kommer de andre ikke ind i Discord? What? Hvad er det? Okay. Jeg tror godt, han ved, jeg kommer. Tror jeg ikke. Øj, nu det ved tror jeg, hvad jeg siger. Ja, det tror jeg. Du ved lige, hvor han er. What? What? Fuck, han var hurtig. Jeg hitter ham 59. Fuck! Okay, det gider den ikke. Han venter lige en halv omgang. Okay. Ja, altså, han er ikke en dårlig, men altså, fuck! Damn. Ja, jeg siger godt det der. Jeg ved godt, hvad du ved. Fand med Jordan. Du er min sniper, der holder mig. Du har min ryg på. Hvor holder du henne? Du skal bare holde den. Ja, det er han. Okay. Jeg hælder ham for 67. Nice. Han havde bumpen, havde han ikke? Jo. Så er det bare at holde ham. Du skal bare holde den bump der. Mange folk kommer bag mig. Melle, babe. Så er jeg færdig med gulvet. Uaaaaah! Oh, fuck, jeg fik et chok, man! Jeg fandt med, jeg skulle lige tjekke ud sådan der, babe. Jeg siger, nu skal vi vente en runde her, de har en auto. Okay, we got this, okay? Bare, ja, SMG, og så lad være med at push dem. Fordi hvis du pusher dem, så sidder de med en auto, okay? Yes. Yes, sir. Så lad være med løb ned i short eller sådan noget. Bare hold den sådan her. Jeg holder den fuck her. Fuck muligt, kan det gøre. Men vi kan ikke... Hjælp ned, hjælp ned. Hvad? Jeg flash. Ja, de er ned. For helvede, mand! Til venstre. Der. Nice. Og den anden er dernede. Du synes. Ej. Han tror, det er en fake. Nej! Hvor er det tæt, man! Fuck! Cry. Han stod til at starte med, det var det. Fuck, du er tæt på, man. Ej, det irriterer mig, det var så tæt på. Det havde været så fedt. Hvis du havde kastet en smuk, så havde han jo ikke fået dig. Nej. Jeg ved ikke, om du havde en. Jeg har en flash, som jeg har på. Ja. Hvad laver du? Jeg kan slet ikke se dig. Jeg var janker. Nå. Er det kommet nu så? Mirage? Mhm. Jeg mener, Rasmus skal være med, det gætter jeg. Rasmus, skal du være med? Kom. Ja. Kom. Jeg vil meget gerne. Jeg vil lige ned og lave en flugtplads, det tager 3 minutter. Nej, jeg skal ind i sæson 2. Hvad? Jeg skal ind i sæson 2. Nej, hvorfor fuck skal jeg nogensinde se den lorte til? Nej, jeg har tænkt mig at se den. Jeg skal bare lige være færdig med en film. Sæson 2 i går, den er faktisk meget bedre end sæson 1. Altså, man kan sådan, fordi sæson 1, jo, der valgte de jo bare for eksempel med moren, ikke? Og det er sådan en fucking triple A dansk skuespiller, ikke? Og den valgte de bare at slå ihjel for sådan 20 minutter. Så man var sådan fordi en dårlig. Fordi de ikke havde råd til at have en i længere tid. Nej, præcis. Præcis. Det var den bedste skuespiller, ikke? Så sagde de, at man lige med det samme. Men, ja. Er det ikke enig om sådan, I var røvelig glad, der var død? Fordi man ikke sådan, man havde ikke lært hende at kende alt det der. Nej, men jeg synes, at det var sådan børn, at moren døde, skulle det. Ja, men man var også sådan ligeglad med det på en måde, fordi jeg ved, altså, det var ikke på grund af, det var ikke på grund af, at jeg tænkte, ej, den her karakter okay. Dør. Men jeg synes, det var nederen på grund af, det var deres mor. Men jeg tænkte jeg ikke sådan, at den her karakter dør, ikke?
Jeg er ligeglad for de dårlige skuespillere, de snakker dansk. Der er mange flere... Ah nej, i sæson 2, det er meget svensk. Selvfølgelig er det meget svensk. Det er den nordiske film, der har lavet den, er det ikke? Nej, det ved jeg ikke. Nordisk film, de laver altid sådan dansk-svensk, ligesom Broen og sådan noget. Nej, sæson 2, den er meget bedre end 1, men den er kun på 6 episoder. Du sagde til mig, fuck nej, jeg gider ikke se Baby Driver, men du vil gerne se det Rain. What? Fatter jeg ikke. Baby Driver er så fucking god. Du vil elske den, Rasmus. Det er det, der irriterer mig mest. Men du, bare fordi du har set coveret, du tænker, ja. Har du set traileren? Har du set traileren? Overbevist. Ja, jeg har set traileren. Har du set traileren, men du har ikke lyst til at se filmen? Jeg har ikke lyst til at se den. Hold da kæft. Hvorfor gør du ikke se den? Jeg ved ikke, jeg synes bare ikke, at den siger mig. Det gør det Rain. Nu kan jeg ikke engang få kommet med dig, jeg smider ud igen. Hold kæft, det er bare fordi den er dansk, jeg ser den. Fordi det, du ved, når Danmark de har en serie på Netflix, så tænker man, at den skal man se. Nej. Jo, jeg er den der, hvis det er rent nok. Den vil gerne se, hvad Danmark de har vist til. Ja, det fandt jeg ud af i det første episode. Jeg så den bare, fordi jeg var bange for, ligesom med Stranger Things. Jeg så den, altså jeg så den bare ind på Netflix og sådan noget, ikke? Og så overvejede, om jeg skulle se den. Og så tænkte jeg også, ej, jeg kunne ikke se den, jeg havde ikke lyst. Og så er den bare fucking populær, mand. Ja, lige nøjagtigt. Jeg så den første sæson af Stranger Things. Og så da den anden kom ud, så gik alle sociale medier og alle bare i mok. Åh, Stranger Things er så so cool. Og så sad de ude i skolen, så kom jeg lige sådan dreje og sagde til mig, ej Mads, du burde 100% se den her serie, Stranger Things, den er mega god. Og jeg havde bare siddet et halvt år før og sagt, at den var skidegod og sådan noget, folk kunne se den, hvor de var sådan, ah. Fuck for noget. Til at starte med, synes jeg, at det var uhyggeligt, eller det troede jeg. Og så var det overhovedet ikke uhyggeligt. Jeg kunne ikke sove. Men den er god. Jeg har ikke set hvad det skal findes. Men laver du sjov, Max? Du har ikke set Stranger Things, men du sidder og ser det fucking Rain og Gokker ud over den. De det er pisse, jeg tør at høre på ham. I mean, jeg synes, at Stranger Things var uhyggelig, men det var ikke sådan, at jeg blev bange. Det var ikke sådan, at jeg ikke turde den se den alene. Nej, det var ikke sådan, at... Altså, nej, det er det samme med det der Academy, hvad det hedder. Men det er The Rain fandme heller ikke. Hvad er, nej, The Rain den er fandme god. The Rain 2 kommer. Det skal være. The Rain er fucking kedelig, synes jeg. Den eneste grund til at jeg ser det, fordi det er dansk. Ja! Nej, har du set sæson 2, siger jeg? Fuck, det er sindssygt, det der. Det kommer ud, for jeg kunne ikke finde det på Netflix. Ah, seriøst. Jeg har set hele sæson 2 allerede. Jeg så den også på Netflix. Etteren. Det gør med Stranger Things show faktisk, det sørger på net. Det gør jeg godt nok ikke. Hvad gjorde du? Nu blev jeg i tvivl om jeg overhovedet set Stranger Things sæson 2. Det ved jeg ikke om jeg har, det tror jeg har. Men jeg siger, The Rain 2 er sæson 2. Nej, jeg har set sæson 2, det ved jeg. Men jeg kan ikke høre først, hvad? Sæson 2, den er meget bedre end etteren. Det er etteren. Seriøst? Etteren er så syg. Ja, sæson 2 er meget. Og det var også pisse lorte skuespil. Ja, men de bollede sgu da i den. Så er det sgu da rimelig god. Det er ret nok. Jeg sad og så en film inden Ved du hvor de også boller? I porno, og det tager 5 minutter, så gør det i stedet for. I stedet for at se en hel lorteserie. Jamen jeg ser jo heller ikke serien på grund af det, jo. Jeg gider ikke se nogen, der er sådan 5 minutter lange. Jeg vil gerne se du holder den, jo ikke længere alligevel, dude. Nej. Ret nok. Men jeg kan stadig bedre lide dem, der var sådan en time. Bare fordi, men måske så, kommer der bare sådan en helt ny scene. Der er historie til det, så er der mere historie til det. Rasmus sidder nok og analyserer kameravinklerne, og hvor gode skuespillere de er, sådan noget. Det var meget, meget godt formuleret. Hallo, team. Kæft, jeg kan b-hop. Jeg kan ikke b-hop overhovedet. Jeg øder mig fucking meget på det, jeg er ikke særlig god. Er det b? Ja. Ej, det rammer lort! Gør det. Ja, det var helt vildt. Der var en af dem, der lige fik et heldigt headshot ind på mig, men der stod 3 mennesker skud efter mig. Og kæft, jeg er god, jeg har brugt 2 skud den runde herindtil videre. Og du har fået 3 kills. Du er fandme god, Jonas. Okay, ikke fuck. Ej, sorry! Sorry, jeg sad lige en skin. Du hoppede sådan op. Så var du det? Ja. Og jeg fik headshot. Har lige vundt. Jeg kommer herover, tror jeg. Nice. Oh, det er fandme godt vejr udenfor, så skal vi bare sidde indenfor. 2 kills, 2 shots. Er der ikke nogen, der er på sammen? Nej.
tænker jeg nok. Kun dig. Fuck! Too hot. Too hot. Det var meget flot på det. Hvordan kan I have den der nye M4 der, der måske kommer den, i den nye, hvad hedder det, case? Hvorfor? Nå, okay. Skin eller en M4? Nye skin. Den ser fucking fed ud, men jeg tror ikke, den kommer til at blive så dyr igen. Den hedder Dragon Glass Ice. Det er så her, hvor jeg er nødt til at stoppe dem, altså. Hvorfor? Siger du, det er dårligt? LOL! Der er to af jer, den ene han er ramt hårdt, og den fuck! Anden han er... Fuck! Åh, jeg tager på det. Kenny, far, det var farligt. Nej, det var fordi, du skød mig. Der var one shot. Det var for helvede, fordi jeg skød hans teammate igennem ham. Okay. Vi pusher. For helvede, det er for nemt det her. Nice. Jeg laver engang en skid. De er faktisk ikke så gode, den her. Nej, er de ikke så gode? Nej. Ikke ved, at vi har set den til videre i hvert fald. Det, når vi skifter, så er det bare sådan det fulde potentiale, vi vil bare vise. Ej, det er fandme nødvendigt godt, det der med, når man sådan vinder for en stor tid, så det bare komme med, at det tager så lang tid, så vinder de også. Der er en, jeg lige har lige ved. Stop vores. Ej, stop dem. Hvad er det her, Mads? Jeg tror, de kræver holden. Ej, okay. Der ligger bare en AK her, Kenny. Du vil hellere have fucking scout. Ja. Nå, jeg er i hvert fald ramt med den net der. Okay! Okay! Du er faktisk heldig nok, du bliver ramt af den eneste. Bare net den. Bare net. Har du ikke en net? Nej. Jeg gør det her. Nej! Ej, du har ikke lavet noget video, din kat. Ja. Det var ikke så godt. Men det virkede! Og Bjørn, der Bjørn! Ja, ja! Hvordan var det headshot? Hvor fanden er AK'en? Er det ikke en fucking AK? Bag dig! Hvad er det for noget pisse, det her? Du, det var ikke engang tæt på at ramme ham i hovedet. Nej, jeg kunne tage Q'en af G! Du hoppede også den. Nej, jeg gider ikke bruge den. Jeg gider ikke bruge den, jeg smider den væk og bruger en deal. Kan du så bare have den som en sejt om? Jeg har for meget selvrespekt til at begynde at bruge den, okay? Du mener lige godt, at du er på Christian ude nu. Jeg har set, hans storebror skal til Singapore. Hvem? Christian storebror. Åh, ja. Du er sejlet i Singapore. Det synes jeg sgu da rimelig luksus for. Skal ud og lave penge?